øjeblik. Carla, så er vi ved grænsen. Udmærket. Kom her ind og tag passen. Bring dem over i paskontrollen og sørg for, at alle melder sig. Ja. Goddag, fru Carla. Goddag. Nå, de kom tilbage hurtigere end ventet. Ja, det var en dårlig idé med en turné til Tyskland. Nu tager vi resten af sæsonen i Danmark, og så håber vi at få rettet finanserne op. Landboerne har aldrig svigtet os, cirkusfolk. De er trofaste. Ja. Jeg har sendt passen over. Vi har måttet efterlade den ene af klovnerne, Garibaldi, på et hospital i Hamburg. Nå. Ja, men ellers er vi de sammen, der rejste ud. Og her er så listerne. Nå, jamen udmærket. Skal vi gå ud og se på sagerne? Ja. Det er Jacob Hvid, kaldet Jack White. Stemmer, det er mig. Og det er min partnerske Anita. Rosa Mogensen mellem brødre. Er det noget tolvpligtigt? Ikke så meget, så det trykker. Nå, ja. Jeg går ind og ser efter. Ja, værsgo. Tak. Du, tror du, de opdager det? Vi har lovet at sige stille. Ja. Bare rolig. Jeg skal ikke sige noget. Ikke endnu i hvert fald. Det er en stor menage, den her. Ja, vi er 16 artister, 4 musikere, 5 chauffører og 9 teltfolk. Dyrene har vi sendt med jernbanen. Vi har 12 heste, en lama, en tiger og 4 hundløver. Og så Laus. Jeg havde nær glemt Laus. Ja, det er også en løve. Nej, det er mig. Putter han løg og nærstreger. Hvad er der i vejen? Er der inde i vognen? Nej, det var bare et lille uheld. Sikkert et cirkus. Jeg skulle have frikadeller til middag. Nu tror jeg nok, jeg skal have noget andet. Er det dem, der hedder Laurits Jeppesen? Ja, den er rigtig, ja. Fyr på Sjælland, tandløs uden en træl på kroppen. Da min far så med, slog han med baglænsalt og talte af den rene skære, fryd og glæde. Og min mor var damen uden underkrop. Så de siger altså, miraklernes tid er ikke forbi endnu. Ja. Har de noget tolvpligtigt? Nej, og atter nej. Sig mig, hvad er han her ved cirkus? Uundværlig. Vi starter med en forestilling på Fyn i morgen. Hvordan kan de dog nå det? Ja, vi er raske folk. Vi begynder tidligt, før solen står op. Godmorgen, Marianne. Var det ikke noget med en kop god varm kaffe? Jo tak, det lyder ikke så tosset. Du har papillotter i håret. Det ved jeg godt. Marianne, du skulle ellers have pas på, at din far kommer derhen. Nej, nu har han drukket igen. Bryd dig ikke om det. En dag så stikker vi af. Ja, bare vi kunne. Hvorfor er der ingen af jer, der har kaldt på mig? Vi troede, du sov, far. Kan jeg også bedre flette fingre, når jeg ikke er i nærheden? Marianne, væk med det! Og lille løvetand,
Kan du nu være sød? Nu skal jeg komme efter den. Kaffe. Ja. Hvor ser du så knaven ud, hva'? Jeg vil ikke have det kæresteri mellem Marianne og René. Nej. Han er da sådan en pæn ung mand. Det er jo en god artist. Hvad han kan, det har han lært af mig. Carla vil gerne tale med dig. Nå. Hent herr Jeppesen, sagde hun. Sagde hun det? Herr Jeppesen? Ja, sådan skulle gøre. Når jeg er i krigshuset, så er det kære Lars og søde Lars og lille Lars. Men når det er de og herr Jeppesen, jeg så den op over. Kom indenfor, herr Jebsen. Er det sandt, de har gemt en vagabond i deres vogn? Hvad? De hørte udmærket godt, hvad jeg sagde. Har de smuglet en mand over grænsen uden pas og papirer? Ja eller nej? Nej. Jo. Så kunne du gøre det. Du har kendt mig i masser af år. Du ved, jeg altid på det strengeste har forbudt mine folk at smugle noget over grænsen. Jeg rejser på kongelig dansk bevilling. Myndighederne har tillid til mig. Jeg bliver nødt til at melde sagen til politiet. Nej, Carla, det må du ikke gøre. Manden er dansk, og han har mistet hukommelsen. Så Ja, han var syg og lige til rotteren, da jeg fandt ham. Så gemte jeg ham i min vogn og passede ham, og det vil du jo også have gjort. nej, jeg vil ikke. Og vist vil du så, du vil da ikke lade en landsmand i stikken, du med dit store hjerte. Jeg er gal på dig, Lars. Hvad skal vi stille op med ham? Hvad er han for en mand? Ja, det er han og jeg ikke. Han ved det jo ikke selv. Mistet hukommelsen. Det kan være at komme og sige. Nå, hent ham. Bring ham over i manege. Lad mig se på ham. Ja, det skal jeg gøre. Nå, hvordan går det? Husk, vi har forestilling nummer 4. Ja. Kan I nå det? Ja. Færdige? Ja. Hej med ham. Kom herind. Ja, det er altså vores direktør, fru Carla. Ja, nu kender de mit navn. Hvad er så deres? Jeg beder dem undskylde, men jeg ved det ikke. Kan det tænkes, de har været artist? Nej, manesien her siger mig ikke noget. Hvis de virkelig lider hukommelsestab, så burde de søge en læge. Deres tilfælde hører hjemme på et hospital. Ja, de har fuldkommen ret. Men Laus her mente, at jeg måske kunne følge med til København. Hvis de kunne bruge mig, og jeg kunne være til at nytte. Nå, mente han det? Ja, de kan jo altid hjælpe til i stallen. Tak. Det gik jo noget fint, hva'? Hvis du kan spille på fløjte, så gør det.
Jamen, jeg kan jo spille. Ja, det tør jeg sgu nok antyde. Bravo, unge mand. Det var ikke dårligt. Nu har jeg den helt rigtige idé. Han kan gå ind som min partner. Vi har jo Garibaldes kostyme endnu. Den hvide klovn, mener du? Ja, hvorfor ikke? Vi kan jo da forsøge. Nå, rundt bordet. Jo, tak godt. Det er rart at få skægget af. Ja. Ja, jeg vil indrømme, at der er flere ting i min fortid, som jeg gerne vil glemme. Men sådan lige frem at få røde pultekammeret deroppe. Det må være mærkeligt. Ja, du må da have fået et chok eller sådan noget. Hvad skal vi i grunden kalde det? Nu er det. Du skal hedde X. Mr. X. Man har både X-konger og X-dronninger, og det lyder jo fornemt. Og du må jo være X et eller andet. Ja, det må jeg vel. Er du spurgt nysgerrig eller spændt på, hvem du er? Nej. Det er svært at forklare, men når jeg forsøger at tænke på fortiden, så har jeg en følelse af noget truende. Noget, der ikke er, som det skal være. Ja. Kom ind. Jeg forstyrrer vel ikke? Du er ved at ordne Garibaldis kostyme. Jeg er færdig. Jeg kom ellers for at tilbyde min hjælp. Hvad gjorde du? Og hvor skulle det ene chok efter det andet? Jeg har slet ikke hilst på dem. Jeg hedder Anita. Hvad hedder de? Han hedder Mr. X. Nå. Ja, det er jo også et godt plakatnavn. Hvad hedder de privat? Kurt. Hvad? Kurt? Ja, hvorfor ikke? Det passer godt til dem. Og spillede de skønt på fløjte. Jeg elsker musik. Ja, ser du hjem den søndag? Og må jeg være fri? Ja, du er i hvert fald godt med på noderne. Du tror, hvis du er morsom. Ja, det er sgu det, jeg lever af. Klovn! Ha, det er jo det, jeg er. Men var hun ikke så glad for det. Det er en forkerte finger. Hun er en flot pige. Hvad laver hun her ved cirkus? Ulykker, hvis hun kan komme afsted med det. Men hun ser godt ud i knævkasternummeret. Og hendes partner elsker hende til raseri og vanvid. Stakkels mand. Ja, så skal vi tage os af fat. Vi skal lige se her. Ja, jeg er jo ikke meget for, så der skulle optræde for fremmede mennesker. Nej, det skal du da ikke tænke på. Sådan har vi det alle sammen fyret det første gang. Den skal nok komme til at passe. Ja.
færdig. Hvor ser jeg mærkeligt ud. Mærkeligt, du ser helt rigtigt ud. Så skal en cirkusclown se ud. Ja. Jeg kan slet ikke kende mig selv. Hør, du har glemt det andet øjenbryn. Ja, en øjenbryn, nu har jeg sgu aldrig nogensinde. Altså, har du ingen kultur, mand? Har du nogensinde set en hvid klovn med 2 øjenbryn? Jeg er rystet over din mangel på opdragelse. Se nu at få drakken på, så går jeg lige ned og ser, hvor langt det er, ikke? Ja. Sikkert dog en lille røver. Nu har jeg aldrig set noget lignende. Jeg har så tøjt. Hvad laver du der? Sikkert dog en vemmelig lille gratist. Penge for den lede. Det er jo lige at tage togt og rest på forbedringshuset. Ja, nu kan det falde det ind. Ved du, hvad vi gør ved sådan nogen som dig? Vi sætter dem ind til løverne natten over. Hvis de ikke er et helt op næste morgen, så melder vi dem til politiet. Hvad siger du til den? Og nu er du sådan en lille bitte en, så skal du slippe med en advarsel. Du vil gerne ind i cirkus. Det er da uden at sige det. Hvad var så, du gerne vil se? Hesterne. Hesterne? Nå, så jamen, så skal du skynde det, for det er lige nu. Værsgo, her har du penge til en billet, og så gå endelig ind af hovedindgangen. Hvad var så? Jeg ville bare sige tak. Nå. Du er en... Ja, jeg er en klovn. Det ved jeg udmærket godt. Skrub så af med det. René? Ja? Er der nogen folk her? Ja, der er helt 5.000. Hvem er henne nu? Det er fru Carla. Så er det lige før. Sensation. Det er lykkedes vort berømte cirkus at engagere den verdenskendte fløjtespiller Mr. X. Stå på den tromme uden min tilladelse. Nå! Den er forkert! Den rasker! De må tale med en mekaniker! De skal gøre, hvad jeg siger. Nå, hvad siger så de? Jeg siger... Dille.
Ja, ja. Kom her, jeg laver med store vandpantomime. Nej, det går ikke. Der hører 3 klovner til. Ja, jeg er meget stor klovn, jeg gør alene, ja. Ja, bare pas på, altså. Ja. En. To. Et øjeblik, nu skal jeg hjælpe dem. Ja. Nu snor jeg, og så tæller de. Vi snårer jeg tælle, han Ja. snårer jeg tælle. En. To. 3.
malbolcher. Ja. Ja, jeg tænkte nok. Værsgo. Men kun et til hver. Et til hver. Ellers får vi mus i maven, når der er en kat her ved cirkus. Så er det jo af helvede til, ikke sandt? Vi kan jo ikke ligefrem spise os matte i malbolcher, vel? Ha! Skub så af med jer. Kurt, vil have en bid? Nej, men du skal jo tage en skæt vand. Kurt, du har vel ikke lige lidt ild? Du har vel nok bragt os held, hva'? Ved du af, der har været udsolgt hver aften, siden du er kommet? Nå. Kan du lide at være her? Ja, jeg er ved at vende mig til. Har I set Claus? Ja, han er over i marketenteriet. Tak. Du er lukket. Hvad siger du til den? Claus, fru Karla vil gerne tale med dig. Hvad sagde hun? Hun sagde, held Claus. Sagde hun det? Ja. Åh, gudskelov, så brænder det lille hus ikke i der. Jeg vil gerne have en pakke cigaretter. Ja. Ja, her er jeg. Sæt dig ned, Lars. Jeg har noget kedeligt at tale med dig om. Du ved, jeg altid gemmer dagens indtægter i en lærredspose i mit skab der. Jeg havde flere dages indtægter. 7.000 kroner. De er væk. Væk? Sådan rigtig væk? Ja. Ja, hvis du tror, det er Kurt, så tror du fejl. Det vil jeg bare sige det. Jeg vil meget nødig, tror du. Jeg kan godt lide ham. Han har bragt os held. Hvem skulle det ellers være? Vi har kendt alle de andre i årevis. Ja. Ja, jeg ved godt, hvem du tænker på. Ja. Sorte Henrik. Men han var her for et øjeblik siden og fik forskud. Så ham kan det altså ikke være. Kurt? Nej, jeg kan ikke tro det. Jeg tror, når vi kommer til København, så forsvinder han. Har du tænkt på, at han kan være tyv, spion, international forbryder, flygtet fra politiet? Karla. Du er jordens dejligste menneske, og jeg har elsket dig fra den første dag, jeg så det. Men her løber din fantasi af med det. Hvor går du hen? Tilbage til mit arbejde. Og hvis nogen her ved cirkus har taget pengene, så kommer de frem. Vær sikker på det. Lars, sidder du til at kugle lurer? Du kan ikke låne mig en cigaret. Jeg er helt udgået. Jo, der ligger der i skuffen. Tak. Åh! Hvad i alverden er det for en skæg lille prop? Hvad? Er det dig som barn? Kom her med, du skal ikke undskyld. sidde og grine af det. Jeg mener jo ikke noget ondt med det. Jeg ved jo ikke, hvem han er. Min søn. Moren stak af fremme, da han var 3 år. Jeg holdt så meget af hende. Hun var så smuk. Men hun fandt en anden. En privat mand. Det må have været svært for dig. Ja, men jeg har jo drengen her. Han var den fødte artist, og det var en dejlig tid, så længe det varede. Han døde, da han var 8 år. Så nu er han jo kun et minde. Men det er jo så længe siden. Og man skal jo videre. Ja. Så kom.
De må ikke spille violin her. Jeg må ikke spille violin her. Nej. En lille violin. Nej. En lille bitte violin. Nej. Jeg har jo sagt, at jeg ikke må spille violin her. Herr Springstallmeister. Ja? Kan de lide piger? Må jeg være for i? Han kan lide piger. Kender de min søster? Har de en søster? Han spørger, om jeg har en søster. Vente lidt. Pas på. Pas på. Søster! Ja! Søster! Ja! Kom, søster! Nej! Goddag, unge dame. Hvem er de? Jeg er min søster. Nå, det glæder mig at hilse på dem. Tak skal de have. Må jeg få lov at låne den lille violin? Smukke mand. Gerne, smukke dame. Tak skal de have. Så skal de få en kys af mig. Må jeg være fri? Jeg er gift og har 8 børn. Så skulle de skabe det. Morer de dem godt? Nej. Morer de dem slet ikke godt? Nej. Jeg kan godt lide deres ansigt. Må jeg trykke deres hånd? Tak. Det er dejligt at se dig smile igen, min pige. Ja, han er morsom. Det er Martin. Det er vores melodi, han spiller, onkel Hans. Det er Martin. Kom, værsgo. Så Bodil, tag det nu roligt. Vi ved jo, Martin er død. Vi har fået det officielt bekræftet, ikke? Hvad skulle han også i en cirkus? Jeg kan ikke se, at han ligner Martin. Jeg kan kun se en mand med hvid maling i ansigtet. Jeg ved det, er ham. Ja, nu kan vi blive og snakke med ham. Så kan du se, at du har taget fat.
bliver faktisk bedre og bedre. Synes du? Det glæder mig. Var hun der nu igen? Nej, det var ikke noget. Du er jo fuldkommen besat af den fyr. Røv. Alle taler om det her. Nå, og hvad så? Jeg finder mig ikke i det. Du. Ha! Der er han. Skal jeg tale med ham? Nej, jeg vil selv. Et øjeblik. Vent et øjeblik. Martin, det er jo dig, ikke? Du må da kende mig. Det er Bodil. Det var jo også vores melodi, du spillede. Jeg tror, han må forelægge en misforståelse. Jeg føler mig sikker på, at jeg aldrig har set dem før. Alright. Sig det så. Spyt bare ud. Du mener vel, at jeg skal kaste mig om halsen på et hvert menneske, der kommer og siger, at de kender mig? Hun kan tage fejl af mig og en anden. Martin. Martin kaldte hun mig. Jeg føler en sådan afmagt, at jeg er ved at blive tosset. Men du mener selvfølgelig, at jeg bare har været uforskammet mod en sød ung pige. Ja, jeg siger jo ikke et ord. Nej, men du tænker. Kom med. God aften. God aften. I har jo ikke et par tændstikker, jeg kan få. Jeg har ikke flere. Jo, du kan sige, at de hænger derovre. Tak. Sæt dig ned og slap af. Nej tak, Claus. Jeg vil ud og gå en tur. Jeg trænger til frisk luft. Godnat. Godnat, godnat. Du kan godt lade døren stå. Ja. Han har det ikke bedre end godt stakkels fyr. Ja, sorte Henrik piner livet af dem begge to. Det gør dem overnervøse. Især pigebarn. Han er en lille kær. Han er stakkels skroget. Han og hans kone var fremragende luftakrobater. Så styrtede de ned. Hun døde, og han har ikke kunnet optræde siden. Det er derfor, han drikker. Det er en forbandet branche at blive gammel og ubrugelig. Hvad er det? Var der ikke nogen, der skreg? Det er Henrik igen. Nu tæver han det arme pigebarn. Og tag det roligt. Lad være at rydde det ind i noget. Vi artister har det, der hedder hustugt. Vi blander os ikke i hinandens opdragelsesmetoder. Jamen, jeg er ikke artist. Kom her, nu skal der. Så er det nok. Hvad er der i vejen? Hvorfor slår han dig? Prøv at sige det. Stik så af, mens jeg taler med din far. Giv mig den pisk. Du har ikke brug for nogen pisk mere. Gå din vej og pas dig selv. Og du har heller ikke brug for denne her. Du skulle holde op med at drikke. Du der havde ord for at være en fin artist. Du skulle være for stolt til det. Og tænk på Marianne. Hun skal ligne din afdøde kone, har jeg hørt. Og navnet de to Enrikos står stadig på plakaten. Husk det. Godnat. René. René. Der er noget, jeg må fortælle dig. Kom. Se, hvad jeg fandt under fars madras. Jamen, det er jo fru Carla. Ja, og den er fuld af penge. René, hvad skal vi gøre? Vi siger det som det er. Så kommer politiet og henter ham. Nej, René. Han har ikke stjålet før. Han ved ikke, hvad han gør, når han er fuld. Nej, Jan. Nej, jeg mener det ikke. Han er jo min far.
Giv mig den. Hvad vil du gøre? Læg den tilbage, hvor den hører hjemme. Jamen, hvis nu nogen ser det. Det er lige ved finalen. Så får Karl altid derovre. Vent her. Hvad laver du her? Synes jeg ikke nok, du har så travlt med at smutte herind. Lad os så se, hvad du gemte der. Jeg kom nu frem med. Ja vel. Det var da et fjollet sted at gemme den. Den hører jo til i skabet. Jamen, der er låst. Hvor har du fået den fra? Jeg har fundet den. Hos hvem? Kan det ikke være lige meget? Jo, det kan du forresten have ret i. Hovedsagen er jo, at pengene kom tilbage. Stik så af med det. Laus. Ja, det er godt. Du behøver ikke at sige noget. Jeg skulle René herinde. Læg nu tilbage, hvor det hører hjemme. Laus. Er det pengene? Ja. Og du kan nok regne ud, hvem der havde taget dem. Hvor er jeg glad for, at jeg tog fejl. Jeg også. Laus, kan du tilgive mig, at jeg mistænkte Kurt? Ja, når du ligefrem beder mig om det. Jeg kan nemlig godt tilgive folk, der kan indse deres fejler. Tak, herr Jeppesen. Anita? Ja? Har du set Marianne? Nej. Jeg kan forstå, hvor hun er henne. Har I set Marianne? Laus, har du set Marianne? Ja, det er jo rigtigt nok. Jeg så en mors tidlig, hun tog ind mod byen. Nå, hør, lad mig skrælle de kartofler der. Ja, det skulle Nå, det er sandt, det er det, vi kom fra. Du spurgte mig, om jeg har rejst. Ja, det kan du rent og tro, jeg har. Jeg har været hele jorden rundt, både forfra og bagfra. Jeg har været igennem alle 27 verdensdele. Hvad siger du til den? Nej, hvor var det så sjovt? Ja, sjovt, det ved jeg sgu ikke. Det var i... I Haderslev. Haderslev, nej. Det var på Hawaii, du. Og den hvide strand ved Hawaii. Og du blomster om din hals. Has på vandet. Nøjes du med at danse en Hawaii-vals. Se her på øen blæser vi på det med klæderne. Når vi skal pyntes, tager vi sand imellem tæerne. I skulle tage en tur til Hawaii. Der er altid fester. Løg. Tiden fordrives med sang og med spil. Og ananas plukker vi gratis. Byg dig en hytte, præcis hvor du vil. Du får et startslån dertil. I skulle tage en tur til Hawaii, hvor de synger Alohiru. Der er fyldt med glade piger med den om dag. Det er lige stedet for en Romeo. Vi drikker palmevin, det bliver man lidt fuld af. Så danser vi en vaskeægte hula-hula. Det er sjovt at gå på Hawaii, for her kan man nemlig det godt. Her er der slet ingen vinter med slut. Det er sommer fra nytår til nytår.
Og blive hawaiianer med hår og med hud. Hvorfor se så blegnæbbet ud? Gå en solskinstur i Honolulu. Sådan hedder vores hovedstad. Vores konge kaldes Hawaii. I kan hilse ham fra mig, så bliver han glad. Her er hver pige dejlig mørkebrun i lyden. Og I kan tro, hun kan få hul i kokosnøden. I skulle tage en tur til Hawaii. For her kan I nemlig have det sjovt. Jeg mødte Marianne. Hun gik og ledte efter sin far. Han har ikke været hjemme hele natten. Han kommer nok. Han kommer nok. Ja, hans seng var urørt i morges. Jeg er så bange for, at der er sket ham noget. Han er vel bare ude at drikke som sædvanlig. Kurt, fru Carla ville tale med dem. Hun er inde i garderoben. Det er vigtigt, skulle jeg sige. Nå. Ja, tak. Jeg følger med. Jeg er født nysgerrig. Kom indenfor, Kurt. Jeg kaldte dem herover, for de her en herre, der mener bestemt at genkende dem. Genkende? Ja, nu hvor du ikke er klædt ud, er der ingen tvivl. Fruen siger, at du har mistet hukommelsen. Men jeg kan sige dig, hvem du er. Du er Martin West, kaptajnløjtnant i den danske marine. Den herre siger, at deres barndomshjem ligger 3 kilometer herfra. Han beder dem tage med derud for at træffe deres kærester. Har jeg en kæreste? Ja, Bodil. Hun var med her i aftes. Nå, ja. Ja. Er du glad for, at du ikke har kone og 15 uforsørgede børn? Tak. Så er det godt, hr. Jebsen. Jo, men jeg er jo sådan en slags formønder for ham. Du skal ikke være bange. Jeg skal nok tage med. Jeg skal nok tage med ham. Måske kan du genkende dit barndomshjem. Værsgo at gå indenfor. Nu skal jeg kalde på Bodil. Jeg må have da mage pænt. Ja. Hey, det er jo dig. Hvor flot. Og i uniform. Ja. Jeg kan godt se, det er mig. Jeg nytter ikke noget gammel dreng. Jeg kender dig ikke. Nej, hør nu. Det er da en hundhund. Ja, der kan du se. Goddag, Martin. Velkommen hjem. Det var pænt af dig, at du ville komme. Du behøver ikke sige noget, onkel Hans har fortalt mig det hele. Jeg synes, vi skal sætte os ned, så Bodil kan fortælle alt, hvad der skete før ulykken. Hvor er det underligt at sidde og se på dig. Og slet ikke kende udtrykket i dine øjne. Det er en ring, jeg har fået af dig. Se, dit navn står indeni. Martin West. 21. juni. Jeg vil begynde med at fortælle om den første gang, vi traf hinanden. Det var i Nyborg. Mine forældre var døde, og jeg boede i huset hos min mors kusine. Hun havde en ret stor villa, og levede og lagde værelser ud, og lod mig gøre alle arbejde. Jeg følte mig som en slags Askepot. Jeg var ikke glad for at være der, og tænkte tit på at rejse. Men fru Hvid påstod, hun engang havde lånt min far 1000 kroner, og disse penge måtte jeg arbejde af. Hun havde en datter, Linda. Hun var på min alder, og vi kunne måske være blevet veninder. Men hun så ikke til min side og var lige så uvenlig og snobbet som sin mor.
skal du høre. Jeg har store nyheder. Der er kommet et orlogsskib. Det ligger i havnen, og der skal være bal ombord. Hvornår? I aften. Så du må skynde dig at få din kjole i orden. Jamen, vi er da inviteret. Selvfølgelig. Man har da sine forbindelser. Bodil. Bodil, tag lige deres hvide kjole frem og stryg den. Vi skal ud i aften. Ja. Jamen, kan jeg ikke vaske op først? Nej, det skal være nu. Nå, er du snart færdig? Hvad står du der og tuder for? Du er måske misundelig. Ja. Det er min fødselsdag. Ja, det kunne vi jo ikke vide. Jamen, så tillykke da. Men du kan nok forstå, at vi ikke kan tage dig med. For det første er du ikke inviteret, og for det andet er det et meget fornemt bal. Ja, værsgo. Tak. Men du behøver jo ikke sidde hjemme i aften. Du kan gå dig en tur i det dejlige vejr. Og så gik jeg der og følte mig så ensom. Jeg havde den dybeste medlidenhed med mig selv. Men aftenen var så skøn. Det var umuligt at blive ved med at være i dårligt humør. Pludselig hørte jeg fløjtetoner. Hallo deroppe. Fald ikke. Pas på! Skrænten er glat. Undskyld. Hvad sagde jeg? God aften. God aften. Det var morsomt at møde dem. Nej, nu knækkede jeg deres fløjte. Det er rædsomt. Jeg kan skære mig en ny. De spillede endda så pænt. Nå, jeg må videre. Haster det sådan? Hvor skal de hen? Ingen steder. Ingen steder? Det var da pudsigt. Der skal jeg også hen. Måske vi kunne følge sig. Ja, det kan vi da godt. Jeg hedder Martin Vest. Bodil Nielsen. Hør, kan de lide at danse? Ja, jamen, det er længe siden, jeg har haft lejlighed til det. Glimrende. De har bal ombord. Jeg havde ikke spor lyst til at danse rundt med en masse fremmede piger. Men nu stiller sagen sig noget anderledes. Ja, det er vældig pænt af dem, men nej tak, det kan jeg ikke, det tør jeg ikke. Tør? Ja, min kusine er der, og min tante også. Jeg tror ikke, hun vil synes om det. Tante, ved I, hvad vi gør? Nej. Det blæser vi på. Kom. Musikken spiller, og månen er tændt. Er den skønneste stund, jeg har kendt. Jeg ville ønske, at et stjerne skulle falde. Skønt når jeg har dig, ja, så har jeg jo alt. Til stævn siger violen, mens den røde mod dybt i solen fløjt om kærlighed. Og den hører bly de kendte toner på ny. Til vindens lejt oppe viskes blidt fra skovens toppe fløjt om kærlighed.
hør der nynnes med fra bøgekroner. Ja, kærlighedens sang gør livet let og lyst. Den får en særlig klang i nat, når alt er tyst. En drøm i hjertets gemme bliver til længsel i min stemme, fløjt om kærlighed. Disse toner må du aldrig glemme. Bodil. Hvor kan det falde dig ind at komme her uden at være inviteret os? Det er jeg også. Så, af hvem? Af mig. Må jeg præsentere det, kaptajnløjtnant Vester, det er min tante. Du ved om min kusine. Det er mig en glæde at hilse på dem. Jeg har hørt så meget om dem. Linda, hils på kaptajnløjtnanten. God aften. God aften. Undskyld, men denne dans er vist min. Næsten hver dag fik jeg brev fra dig. Du fortalte mig alt om dig selv. Du skrev om din mor og din fædrenegård. Og at du ikke var særlig velhavende, men du arbejdede på en opfindelse. Det var noget med en tændsats til torpedoer. Desværre forstod jeg ikke meget af det, men du gik op i det med al din energi og håbede, det ville gavne dig inden for marinen. Så en dag kaldte min tante på mig. Åh, Bodil, kom lidt herind. Her? Ja? Martin? Ja, kaptajnløjtnanten er her for at hente dig. Jeg må jo ønske tillykke. Jeg vidste jo ikke, du var forlovet. Gå op og pak dit tøj. Det er Martin. Jo, jeg synes, du har været her længe nok. Kom, vi tager frem med det samme. Det kan jeg da ikke. Jo. Så, skynd dig lidt. Gør, som jeg siger. Bodil har fortalt mig, at hun arbejder nogle penge af, som hendes far havde lånt af dem. Har de noget gældsbevis, eller hvordan forholder det sig? Nej, det har jeg ikke. Men lad os ikke tale om det nu. Det eftergiver jeg hende. Jeg har været så glad for at have lille Bodil i huset. Linda! Ja? Kom ind og ønsk kaptajnløjtnanten tillykke. Han har forlovet sig med Bodil. Nå, tillykke. Tak. Ja, der kan man se. Jeg havde sandelig ikke tænkt, hun skulle blive forlovet før du. Mor? Ja, velkommen, børn. Goddag, min dreng. Goddag. Goddag. Og velkommen, lille Bodil. Tak. Nu skal der ikke til at være en høns, mor. Det er bare, fordi jeg er så glad. Nej, derfor. Ja, gammel toshue. Nej. Jo, ja. Så fulgte en lykkelig tid. Jeg blev på skovtofter og syede på mit udstyr. Og onkel Hans besøgte os ofte, og han har altid noget godt med til mig. Nej, onkel Hans, du skal altid drille. Nej, til mig? Kattetunger. Tiden fløj afsted, selvom jeg længtes meget efter dig. Men så en dag ringede telefonen. Hallo? Ja, tak. Hallo? Ja, det er dig, Martin. Ja, du? Nu? Det er dejligt. Ja, jeg skynder dig. Farvel så længe. Svigermor! Det var Martin, han er på vej herud. Han har fået 3 dages orlov. Nej. Jo, han har en ven med. Det er nok Frank. Ja. Jamen, så må vi se på fat i nogle kyllinger. Onkel Hans! Ja, Onkel Hans! jeg har lyttet. Nu er der vel en, der er glad. Ja, og du skal have et kys bare for det. Du, hvem er Frank?
Ja, han er ingeniør. Han hjælper Martin med denne her sådan opfindelse, du ved. Og her er han flink. Flink og flink, ja. Jeg skal sgu ikke om ham. Onkel Hans. Altså, men du er ikke ked af, hvis jeg smutter et lille øjeblik, vel? Jeg skal op have min ny kjole på. Smut. Tak. Nej. God aften. Jamen, skulle være over. Velkommen. Det har været meget pænt. Det er min ven, ingeniør Frank. Og det er min lille forlovede. God aften. God aften. Glæder mig at hilse på dem. Jeg hører, mor, lad nu mig dog. Jamen, nej, jeg kan da nok selv, min dreng. Du kan bare overtage kommandoen, når de kommer hjem. Jeg synes, vi skal udbringe en skål for os selv. Ja. Og håbe på et langt og lykkeligt liv. Ja, min far, han blev 104. Skål for os. Skål. Skål, mor. Skål. Skål. Kort tid efter fik vi gennem Marineministeriet meddelelse om, at du var dræbt ved en jernbaneulykke i Tyskland. Den eneste, der nægtede at tro på det, var din mor. Hun bad mig blive på gården og sørge for, at dit værelse stod urørt. Hun var så sikker på, at du ville komme. De siger hele tiden, hvad? Ja. Hun døde 3 uger efter ulykken. Før vi fik at vide, hvorfor du var rejst til Tyskland. Det lyder, som om jeg havde gjort noget forkert. Hvad ville jeg eller denne Martin i Tyskland? Det var jo den opfindelse. Du ville sælge den til et af de store lande. Og det til trods for, at du var officer i den danske marine. Det lyder meget mærkeligt. Hvem har fortalt det? Det er Frank. Han var meget ulykkelig over det, og sagde, han havde gjort alt for at forhindre det. Det er Franks vogn, der er han. Det var da højst mærkværdigt. Nej, jeg har selv ringet efter ham. Ved han, Martin er her? Nej. Martin, er det dig? Er du kommet tilbage? Ja. Det lader til det. Jeg er meget ked af det, men vi bliver nødt til at tage afsted nu. Jeg døde og krille, ellers når vi jo heller ikke efter med der sporstillingen. Nu skal jeg starte vognen. Farvel, lille frøen, og tak for i dag. Ja, vi må endelig. Jamen, så skal jeg følge ud. Ja, vi må endelig. Otto, vent her et øjeblik. Jeg er da meget taknemmelig for alt, hvad de har fortalt mig. Jeg håber inderligt, at det lykkes mig at få min hukommelse igen. Indtil da. Lev vel. Bodil, hvad er det her for noget? Jeg må sige, det var en overraskelse. Det er også for mig. Han har mistet hukommelsen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Ja, han kender mig ikke igen. Betyder det så meget for dig? Jeg troede, jeg havde en lille chance. Alting ser anderledes ud nu. Hvad skal du bruge den benzin til? Det er sådan en slags medicin til udvortes brug. Hvad er det nu, du har for? Jeg vil helbrede Kurt. Jeg vil give ham hukommelsen tilbage. Han skal have et chok. Ja, jeg kan sådan godt undre ham at blive rask. Men det er jo en gal en, hvis han så ikke tager med til København. Nu har jeg lagt hele reklamen an på ham. Ja, den risiko må vi løbe.
alverden har du hældt benzin i den tallerken? Er du ikke spurgt forskrækket? Nej. Skulle det da være det? Hvor er folk, du er blevet underlig. Du kunne godt være lidt chokeret. Er det her, der brænder? Ja, det kan du vel sige. Så, nu skal jeg slukke. Det var bare suppen, der var blevet for varm. Hold da munden med, og så kom herhen og få et malbolse. Tag et hver, sådan, og så skru bare med. Ud! Har I stadig ikke hørt noget til Sorte Henrik? Nej. Nu har han været forsvundet et døgn. Og Marianne er helt ude af sig selv. Det ender jo med, at vi må eftersøge ham. Ja. Jeg vil ønske, at han blev væk. Vil du ikke blive og spise mad? Nej tak, Claus. Du, jeg kan ikke lade være med at tænke på alt det, vi hørte ude på gården. Nej, det lyder som en hel roman. Ham Frank. Ham kunne jeg ikke lide. Nej, jeg tror heller ikke, at han hører til de gode drenge. Det er meget mod min vilje, det her. Jeg får ikke ro, før jeg får talt med ham under 4 øjne. Kan vi ikke være alene det eneste sekund? Ja, Bodil. Jeg venter på dig her. Undskyld. De kan vel ikke se mig, hvor jeg træffer fløjtespilleren? Jo, det kan jeg måske nok. Det er den unge pige fra forleden aften, der kender hans fortid, ikke sandt? Ja. Vi er forlovet. Hvad mener de? Tror de ikke, de skulle lade den fugl flyve? Jeg vil give dem et godt råd. Jeg synes, de skulle lade ham være i fred. Han har det godt her. Hos dem, mener de? Ja. Hvor kunne de gætte det? De lyver. Sandheden er jo altid ildehørt. Nu er det hele modbydeligt. Ja, så. Nadia, det er Kurt, jeg skal tale med. Hvad i alverden er der i vejen? Du har hugget Anita fra mig. Vel har jeg. Sig mig rigtig klog. Vil du ikke have lidt rabarbergrød? Hold mund, Laus. Han har taget min pige. Hvem siger det? Det siger hun selv. Sludder og vrøvl, jeg har ikke rørt hende. Jeg kan godt give ham attest for sadelig vandel. Jamen, jeg har hørt selv, hun sagde det. Jack, du tager den pige helt forkert. Hun render rundt med dig. Jamen, jeg holder af hende. Ja, det er det, hun ved. Ja, hun skal have nogle dask. Den dag hun frygter det, så elsker hun det. Og fanden, sådan er jo kvinder. Ja. Ja, det kan godt være, at jeg har ret. Jeg er ked af, at jeg stak dig den. Det gør ikke noget. Men den havde altså forkert adresse. All right. Sikken et cirkus. Jeg henter saksen. Det er klippegrøder. Vi tager kernmælsuppe. Hej, Rudi. Kom. Godmorgen, Morsen. Ja, kommer du? Ja. Så se, så kan det det røde uge, der siger hvorfor, hva'? Det var rart, herren endelig kunne komme. Jeg kommer, når det passer mig. Er du blevet tosset? Nej, det har jeg været, men det er forbi nu, så bare klap i. Jamen, Jack. Og så holder du dine fingre for dig selv i fremtiden, du. Ellers skifter jeg dig ud. Det kan du ikke. Det er vores nummer. Nej, det er mit nummer. En hvilken som helst pige kan erstatte dig. Se så, kom ind med dig.
Jeg kan ikke rigtig vende mig til at stå parat i den uniform. Sludder, vi skal bare ind og fylde op. Det er der større kunstnere som dig, der har gjort før. Hvad er der nu? Din uniform er kravlet op. Ja, så kravler jeg ned. Han nu ikke overdriver. Overdriver? Jack? Er du rigtig klog, mand? Han er den bedste knivkaster i hele Skandinavien. Vil du så hjælpe mig med de apparater, Kurt? Ja, det er i orden. Kom. Nu skal jeg hjælpe. Jeg synes, du ser med noget bleg ud. Ja, så jeg ryster over hele kroppen. Du skal da ikke være nervøs for din far. Hvis nu han har taget livet af os, eller der er sket ham en ulykke. Så vil vi jo have hørt om det. Ja. Nå, er du klar? Så kom. Ja. Kom her, du mangler jo den ene. Nu må du tage dig lidt sammen, ikke? Jo, jeg skal nok. Fuldstændig rolig under dette nummer, da de to Enricos udfører deres livsfarlige trick uden sikkerhedsnet. Henrik, det gjorde mig helt bange. Hvor de været henne? Jeg har været ude for at finde mig selv. Gjorde de så det? Ja. Det var historien med pengeposen her. Og den måde, jeg alle sammen tog det på, der fik mig til at skamme mig over mig selv. Er de kommet tilbage til os for at blive? Og arbejde? Ja. Jeg vil aldrig røre en dråbe spiritus mere i mit liv. Nu skal det blive anderledes. Det glæder mig, Henrik. Ikke mindst for Mariannes skyld. Må jeg gå derover? Ja.
Du bliver glad for at se dem. Tak, fru Karla. Hurtigt. 4 drenge. Forsigtigt, forsigtigt. Jeg har en læge til stede. Mine damer og herrer, vi håber ikke, der er sket noget. Vi fortsætter forestillingen. Og vær venlig at gå lidt til side. Vi må have lidt luft her. Ja, der er ikke noget brud. Mærkeligt nok efter sådan et styrt. Ja, hun er en del chokeret. Cirkustjeneren, der greb hende, har åbenbart taget stød af. Hvor ligger han? Han er bragt ind i garderoben. Nu skal jeg gå med. Ja, jeg tror godt, de kan bære hende ind i vognen med forsigtighed. Så kigger jeg over noget senere. Nå, Jan. Gå væk fra hende. Det er din skyld, det er hende. Du kunne have dræbt hende. René har med lidenhed med mig. Du har aldrig haft medlidenhed med os. Er det meget alvorligt, doktor? Han er bare bevidstløs. Han har måske fået en hjernerystelse. Det er ikke udelukket. De rejser jo i aften, ikke? Jo, de er allerede begyndt at brække ned. Vi kører om et par timer. Så er det bedst, vi får ringet efter en ambulance og bragt ham til det nærmeste hospital, så han kan få ro og pleje. Ro og pleje? Ja, så ved jeg det helt rigtige sted. Og det ligger ikke langt herfra. Mor? Mor? Bodil, er det dig? Martin! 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 Jamen hør, hvad er der i vejen? Du kender mig igen. Jeg kender dig igen? Ja. Er der noget galt? Ja, jeg synes ikke rigtig, jeg kan holde sammen på det hele. Er det noget med mor? Hun er død, Martin. Du har været syg så længe. Du vidste ikke engang, hvem du var. Og det hjertet? Det skete pludseligt. Det er godt, jeg har dig, Bodil.
Godmorgen. Nå, far skammetøs. Er du jordens kønneste hund? Godmorgen, onkel Hans. Se det igen. Godmorgen, onkel Hans. Nej, må jeg nu bede om mine himmelblå? Ja, det er ikke vidunderligt, og når Rejsk kan huske. Jeg tænkte, en kop god kaffe kunne ikke skade dig. Jeg er helt tumulumsk. Det er som om, jeg har været ude på en meget lang rejse. Jamen, det har du også, Martin. Ja, det er godt at være hjemme igen. Det hele begynder så langsomt at dæmre for mig. Husker du også Cirkus Carla? Og Laus? Ja, Laus han er helt rigtig. Men jeg husker også tiden før jernbaneulykken. Og jeg kan lige så godt sige dig det med det samme, Bodil. Jeg rejser i aften. Rejser? Ja. Hvorhen? Til København. Der er en vis herre, jeg skal tale med. Er det Frank? Ja. Han er ikke den ven, du troede. Og jeg har et regnskab at gøre op med ham. Tag det roligt. Jeg forstår ikke, hvorfor du er så ophidset. Hold nu op. Du husker jo udmærket godt den diskussion, vi havde, da opfindelsen var færdig. Du ville sælge den til det land, der bød mest. Ja, naturligvis. Men jeg ville overlade den til den danske marine, og opfindelsen var min. Du har fuldstændig ret. Men bevis det. Du arbejdede efter mine tegninger. Det ved du jo godt. Ja, men jeg siger det ikke til nogen. Bag min ryg stak du af med opfindelsen. Jeg opdagede det ved en tilfældighed og rejste efter. Men jernbaneulykken slog dig ud, hva'? Ja, men kun for en tid. Nu er jeg her igen. Nå, hvad så? Hvad har du tænkt dig at gøre? Jeg har her en erklæring, som du skal skrive under. Jeg vil have mit navn renset over for marinen. Og for Bodil, ikke sandt? Lad nu være med at blande hende ind i denne sag. Hvorfor ikke? Hun er en yndig pige. Det lod virkelig til, at jeg havde en chance. Før du kom tilbage. Du kan slå mig ihjel. Men jeg skriver ikke den erklæring under. Du skriver! Undskyld, jeg forstyrrer. Jeg hader at ødelægge et lille raske slagsmål. Men jeg skal tale med dig, Martin. Jeg vil tale med dig. Hvordan i alverden kommer du her? Ja, jeg ringer som at se din kæreste på Skovtofte. Hun sagde, at du var taget ind til København for at tale med den herre der. Jeg ser, at du har talt med ham. Indtrængende. Jeg vil sætte pris på, om de her ville forsvinde. Ja, det kunne du lide, hva'? Han er ikke særlig gæstfri der. Nå, vi har nu heller ikke tid til at blive her. Jeg kommer for at hente dig. Kære Laus, jeg er færdig med cirkuslivet. Ja, det er noget, du tror. Nu skal jeg sige dig en ting. Vi har premiere i aften på Bellahøj. Folk, de strømmer til. De små prinsesser har meldt deres ankomst for at høre fløjtespilleren. Du står jo på plakaten, mand. Fru Carla, hun er helt ud af sig selv af nervøsitet. Jeg vil nødig skuffe hende, men jeg kan ikke forlade den mand. Det gælder hele min fremtid. Vi tager sgu da ham med. Det kan vi da ikke. Ah, vi skal vi det. Han trænger sikkert til at komme i cirkus. Der har han ikke været, siden han var et lille ægelt barn. Det lyder meget morsomt, men jeg tager ikke med. Må det ikke? Nu skal de se. Vi laver en stor nummer her, ja. Nu skal de se. De stod der, og jeg stod her, ikke sant? Ingenting her.
Og ingenting der, sådan. Ja, nu kommer der en lille kanin ud her, sådan. Sæt dig på ham. Er du så tige stille, så ja, så hold din kæft, så der. Lad mig bide mig. Vi sætter det. Tag det ikke roligt ud. Jeg har 571. Er det taxa? Send mig et kvart lyst robrød. Nej, forstår du, det drejer sig jo kun om i aften. Garibaldi har jo telegraferet, at han kommer i morgen. Det er helt mærkeligt, at en anden skal optræde i mit nummer. Ja, altså, jeg vil savne det, Martin. Hør, han er så stille. Du har vel ikke kvalt ham? Nej, det tror jeg ikke. Han bevæger sig der endnu. Erklæringen. Jeg glemte den på skrivebordet. Bare roligt, jeg har den her, du. Han skal komme til at skrive under. Så sandt mit navn er herr Jeppesen. Nu er vi der. Ja. Hvor skal vi gøre ham under forestillingen? Ja, roligt. Jeg skal nok anbringe ham et sikkert sted. Gå ind og snak med pokaler. Og chauffør, vil ikke lige hjælpe mig her med det tæppe? Sådan. Kurt, de ved ikke, hvor jeg er taknemmelig over, de kommer her. Vi har fuldt hus, og stemningen er høj. Jeg har gjort så meget for mig, at det er mig en glæde at kunne hjælpe dem i aften. Og undskyld, vi vil bare så gerne hilse på Kurt. Martin. Nu hedder jeg Martin. Ja. Du skal forresten have tak mig, Jan, fordi du faldt ned i hovedet på mig. Jeg klarede på begreberne. Hvordan har du det selv? Vidunderligt. Nå, jamen så tillykke begge to. Kom så, børn. Ja, vi skal ind nu. Vi kommer nu. Det var godt at se dig igen. Tak. I lige måde, Henrik. I orden? Ja, helt i orden. Jeg går ind og klæder mig op. Ja, gør det. Nå, hvordan går det? Har de det rart? Han havde dem. Luk mig ud, menneske. Ikke før du er det. Luk mig ud! Er du sulten, lille løvetand? Og de stakkels dyr, de har ikke fået mad i 2 dage. Jeg er ikke bange for de løver. Der er jo skillerum imellem. Nå, det er du ikke. Jamen, så kan vi da tage skillerummet væk. Er det galt, mand? Luk! Luk! Der bliver du bange, hva'? Kan du så lige tage og skrive den lille erklæring under her? Jeg skriver ikke under. Ja, det kan du ikke. Jamen, så går jeg en lille tur. Nej! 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 Kom tilbage! Jeg skal nok skrive under. Se, det var jo en anden snak. Nu skal jeg komme ind og lukke jer ud. Kan du holde godt fast, løvetand? Er det dig? Velkommen tilbage. Tak. Hvordan har du det? Fint. Det er I også, kan jeg se. Ja. Jeg kan ikke forstå, hvad Lars er henne. Jamen, han kommer jo der. Ah, så langt. Kom nu. Så langt. Værsgo, min dreng. Så er den i orden. Hvordan i alverden har du klaret det? Stod nummer. Nå, det er altså forklaringen. Ja, den renser dem jo fuldkommen. Jeg er glad for at se den. Tak, herr kommandør. Nå, nu vender de vel tilbage til os. De længes vel efter søen. Ja, det vil sige, jeg har arvet min fædrenegård.
Og jeg synes, at min fremtid ligger der. Nå, de vil være landkrabber. Nej, men i vores familie har vi været landmænd i mange generationer. Og min kæreste vil helst bo på landet. Nå, så skal de vel giftes. Ja, det skal jeg. Tillykke med det. Tak og kommandør.